vestido af en flodkar med. Det er fjernemanden, det er far, der er ikke noget at med. Nej! Så. Var du ikke syg, skat? Nu har du været hjemme i 2 dage, fordi du har været syg, ikke? Ja. 2 dage? Ja. Nej! Sofia var da også hjemme i går, ikke? Du har bare fået lov at holde fri for børnehave i dag, så du også kunne være hjemme hos Sofia, ikke? Jeg har noget til børn! Sofia, i morgen skal I børnehave sidste dag. Så er det... Nej, den er altså sidste dag, så er der juleferie. Nej! Sofia, vil du ikke godt lade være at skrige sådan? Amalie, Sofia. Nu spiser jeg lige maden. Skulle vi ikke hjælpe jer med at skære bagefter? Jo. Så vær søde piger nu. Nu er det ikke sjovt mere, vel? Og far er ved at lave frokost til mor. Hvad tror du, far laver til mor? Sofia? Nu skal du stoppe lidt. Amalie, nu er det ikke sjovt mere. Nu leger vi stille og langt, når vi spiser. Shhh. Og mor slår det frugtfad derovre, ikke? Har du set dem, Amalie? Jeg har puttet blomsterne over på frugtfadet. Det er så hyggeligt, ikke? Ja. Var det hyggeligt at være hos Simone i dag? Og Oscar? Ved du, hvad Oscar var derude? Ja. Oscar, Christinas dreng Oscar. Han var syg, og Simone passede Oscar. Jeg er syg. Ja, du er også syg. Og så kom mor og Amalie med julegave til Simone. Du er syg. Ja, så sagde vi hej til Oscar. Ja. Ja. Se mor og julestjerner. Og mor og far skal have en juleøl. Det er hyggeligt, ikke? Nej, I må ikke få øl. Det er kun for voksne. Det er fjollet her. Nej! Amalie, hvad var jeg sagde med, at I skulle stoppe med at drille hinanden? Hvis vi skal hjælpe dig med din gave om lidt, så stop nu. Okay. Så spis din lavpastej. Hvordan går det med din lavpastej? Ja. Med ristet løg. Du har snart spist den hele, Sofia. Nej. Det var godt, skat. Har du glemt, hvad mig og far snakkede om? Ja, vi gider ikke skælde ud flere gange, hvad? Man skal helst stoppe, når vi siger stop. Du kan fortælle, Sofia, vi to var i Netto at handle. Må jeg spise det hele? Nej, du har ikke helt spist det hele. Du maler lidt endnu, skal jeg? Nej. Ikke, Sofia? Man kan ikke kun leve af slik og kage, vel? Man skal altså også have noget ordentligt mad i maven. Ja. Mor er spændt på, hvad far smør til mor. Far er så god til at lave lækker frokost. Nej, det er altid en overraskelse, når far laver frokost til mor, og det er hyggeligt, at far er hjemme i dag for at arbejde for at passe Sofia. Amalie, du lytter ikke, når jeg siger noget til dig? Jeg siger, at far er hjemme i dag for at passe Sofia. Velbekomme, skat. Skal du? Ja, jeg sagde, du har fået kage, hvis du lige spiste det hele, men nu må du lige vente til, vi andre spiser. Så skal du nok få den kage, jeg har købt. Amalie, slap af og spis din mad, ikke? Det er jo godt, skat. Hvad siger du, skat? Det er så kedeligt, at det regner, og det regnede så meget, at Amalie og jeg kom ud fra Netto i hedehusene. Det var ikke så sjovt. Jeg spiste sorte. Ja, er det ikke bare ristet løg? Må det regne? Det regner. Ej, nogle lækre mader, far har lavet. Ej, hvor tak, skat. Det er tun og hytteost og spejpøls og kødpøls. Mmm, vil du smage mors mad? Ja, det er lækkert. Ser det lækkert ud? Du må godt smage. Det er sjovt, Sofia, hun skal altid smage vores mad. Velbekomme, Amalie, så går langt. Nu skal jeg lige skåle med far. Nu skal jeg lige skåle med min mand. Skål, skat. Skål. Nu er det snart jul. Det er dejligt. Jeg elsker julen. Glædelig jul. Glædelig jul. Og god mad, du har lavet.